det her, jeg er så dårlig til. Ja, det er du. Nej. Den fanger det sgu ikke. Ej, Ole! Ole, vi skal have fat i nogle af de der catchers der. Yes, sir. What? Nå, den laggede bare lige. Jeg har brug for mere plastik. Oh, joink. Ej, det kan man ikke. Kan du godt tro, nej. Jeg har fået et blueprint. Hvorfor skal du tage mit nu? Hvorfor vis jeg se, hvor perfekt den sad der. Den sad ikke perfekt den du der. Taget det af. Du kunne have taget det hele. Men du var ikke god nok, desværre. Nu har du taget bare mit. Åh, jeg dør sult. Nej, du skal ikke tage. Jeg sad og ventede en time på det der. Jeg burde få mere plastik. Mystik og plastik. Plastik. Vi skal bare placere den lige der. Det er så disrespect, det der. Er det lige foran? Åh, det hoppede lige på en sekund, du droppede i. Jeg skal bare lige være sikker på, at have den her. Jeg jagter dig. Ah! Den er helt gal efter. Fuck, den er gal. Den er gal, Ole. Den er gal. Plastik. Nej! Den når du ikke. Den når du ikke. Den når du ikke. Åh, dit svin! Åh, jeg har været over hegn. Ja, den når du ikke. LOL. Og jeg har været over hegn igen. Hvis du timer det rigtigt, så når den kommer svømmende mod dig, så skal du bare hoppe op over den. Tak, ekspert. Hold nu! Nej, nu stopper du med det der! Helt ærligt, dude! Der er fat loot derud. Ej, Ole! Nej! Jeg tror, det er den samme tynde. Competition! Og så er det Ole, der får dem begge til. Ja, jeg er lidt skuffet. Ja, no. Ja, det er hårdt at være. Der er meget loot derude, mand! Jeg troede ikke, der var mere, så ser jeg bare tre tynder mere derude. Hvis jeg ikke kan få den sidste. Jannik, hvis du nu begynder at fange de der andre ting, der er imens. Ej, ej, Jannik! Åh, jeg får mig! Dude, jeg fik fuld inventory. Jeg har 60 planks af det der. Åh, dude, 60 planks, det er nice. Kan du ikke lige droppe nogle planks egentlig? Jo, det kunne jeg godt. Jamen, det, jeg har til at lave en masse collection nuts, nemlig. Ole, det er godt, at du ikke så, hvad han lavede lige før. Kan du ikke lige droppe mig nogle planker før, eller ikke fortælle dig det? Jeg har ingen idé om, hvor du er henne, ikke? Nu mangler vi bare lige at tjene pengene til. Jeg kunne se dig hoppe derude i bagved. Men hej efter dig. Jeg kan se dig helt ude bagved. Nå, så kommer forsøgeren hjem. Så jeg bare skal gøre alt. Så kommer jeg hjem og se min lille... Hey, du vågner op i seng. Ej! Ej, det er højst. Fordi du får mere HP af det. Ja, hvis jeg lægger mig måske, men ikke da jeg spawner. Altså, ikke, det er ikke fordi, det er... Ej, det er hyggeligt. Har du brugt alle vores træ, egentlig? Jeg har selvfølgelig ikke brugt alle ressourcer. Nej, nej, nej. Jeg kan godt se, det tror jeg, der går overhovedet, du har. Det kostede ingenting. Det var gratis, faktisk. Det var sådan et tilbud. Det var sådan et tilbud i Vilka. Hvordan kan vi have en båd, der er fuldt i, men den følger stadig med, selvom den er koldet af? Ej, har sharken nakket det? Så han taget med på scenen. Åh, oh, nice. Og så er det der, jeg var bange for, om den ville det fuldstændig op. Nå, men så kan vi jo godt bygge længere ude i Ole. Mm. Det bliver bare svært at få nok til alle de collection, at vi skal have her i. Det er lidt længere. Ja, det kan jeg da godt se. Hvad fanden har du lavet en motor? Hvad er det? Yeah, boy. En V8 motor. Men jeg kan ikke finde den nogen steder. How you do that? Yeah, how you do that? Fordi det er en paint windmill. Det er ikke noget paint, halløj, hvad? Den blander til paint. Ej. Ej. Den blander bare paint sammen. Ej. Så kan vi f***ing male båden. Ej. Hey, der er en af de der lortebåde derude. Der skal du ud og hente.
Hvis du kalder det en lortebåd en gang mere, ikke? Lortebåd. Jamen, nu kaldte du det flere gange, så er det lige gjort det. Ja, Janik, du bliver attacket. Ej, det er også lige meget. Jeg håber jeg ikke, du. For jeg kommer, du... Aaaaaah! Jeg er død. Åh, Ole! Ej, hvad? Man kunne svømme ind til sådan et secret stash. Prøv lige at se den stream der. Så giver det lige bedre mening. Prøv at se. Oh, er det inde under øen, eller? Ja, det er inde under øen, ja. Åh, ikke mere, dog. Man kan godt betale sig at explore lidt. Ja. Hvad, Ole? Finder du noget vine, eller hvad? Jeg finder masser af vine. Hvad, Ole? Har du fundet en 1970 rosévin, eller hvad? Åh, oh, rosévin, den er helt vildt. Den har masser af. Og jeg fandt en sommersby, dude! Det med den bare åbent halvt. Du, jeg har fundet en sommersby! Hallo? Er det bagud? Ja, hvad? Dum der. Ole! Hallo? Ole! Ja. Ole! Er det bagud, eller hvad? Ole! Ja, hvad så? Jeg ved ikke, om det er delayed. Ole! Men okay, sig 3, 2, 1, hvis du kan høre mig. Kan du godt høre mig? Det er bagud! Åh, gud. Det er bagud! Okay, det er bagud. Det er langt bagud. Det er langt bagud, Ole. 1, 2, 3. Lige nu har jeg fået 1, 2, 3. Så jeg har rigtig meget tid til at stille et spørgsmål. Og du har så rigtig lang tid til at svare. Ja, det er rigtigt. Ja. Hej, Ole. Hallo? Lyk? Hallo? Ja, kan du høre mig? Okay, Lyk, så det vi har fundet ud af, det er Steam. Ja. Steam er rigtig langt bagud. Ja. Prøv at sige 3, 2, 1, når du kan høre mig sige 3, 2, 1 nu. 3, 2, 1. Hallo? Oh my god, er det så langt bagud? 3, 2, 1. Ben! Hej, Ole. Ben! Skal vi spille noget competitive? Ja, lad os gøre det. Lad os gøre det. Lave call-outs i Counter. Tak, jo, for det her. Han løb op på højre om nu. Han løb op til højre lige nu. Hallo, Ole, er du tilbage? Den er nok ud om 15 sekunder. Ja. Ja, det er lidt bagud. Jeg går lige en 10-15 sekunder, før vi går ind. Pas. Sådan her kan vi sagtens... Men ellers op, det godt. Vi kan sagtens spille sådan her. Ole, der er en ø! Skynd dig at smide anker! Skynd dig at smide anker, Ole! Ja, det kan jeg ikke! Hey Ole, jeg har ikke mere luft. Burde jeg gå op af vandet? Du kan redde mig, hvis du svarer. Nej. Og den nu blev spillet. Okay. Hej. Hej, Lyk, når du engang hører det her. Goddamn, det her det godt, var. Det er løsningen. Jeg har hørt det. Nice. Når du engang hører det her. Ja, okay, jeg har hørt det nu. Discord er tilbage, gutter. Discord er tilbage. Skynd jer ind på Discord, når I nok på et eller andet tidspunkt hører det her. Vi ses som en team. Ole, hvad er vores plan lige nu? For jeg synes bare lidt, vi drifter. Nej, jeg har været i gang med at skulle lave det her til et fint sted. Ej, Ole, hver anden. Skal du ikke lave rød?
bliver pissegrimt, det her. Det her, det bliver wonky. Er vi på sådan en budget boat, eller hvad? Ej. Så har vi skinneste båd. Vores raft er lavet i alle de...